træt på et ur i går, så det gik i stå. Det var først senere, jeg indså, hvilken betydning det ville få. Jeg var ude at gå, som jeg plejer. Fik mig en citronvand foran nogle børn, der leger. People-graffiti. Yeah! Jeg gik nogle meter og fandt en skive med P.D. Jeg fandt uret igen og undersøgte det nærmere. Der var kun gået et kvarter, siden jeg tog ud på min ærne.